at tage nogle af det der. Nå. Tak. Jeg ved ikke, hvem I er, eller hvor du har skudt ham, men hvis I driver forretning hernede, så må I holde op med at skyde hinanden. Hernede skyder vi ikke hinanden. Nej. Det er sket. Ja, det er en jagtulykke. Hvem jagede jer? Nej, nej. Vi var på jagt. Og så havde Stefan ikke set ham. Ja, jeg har set adskillige jagtulykker i mit liv, men det her er ikke en af dem. Jeg vil altså godt betale, hvis du kan reparere ham. Nej, nej, nej. Det må jeg slet ikke. Jeg har masser af penge. Hvis det bliver mellem os to. Ja, det er meget dyrt, sådan noget. Klarer jeg den? Jo. Ja. Okay. Så skal han ligge fuldstændig ro i 14 dage. 14 dage? Alle pengene ud, undskyld. Tak. Der er Karen Blixen og H.C. Andersen og en masse gode andre forfattere. Men fuck H.C. Andersen, mand. Nej, Arne, for det kan man nemlig ikke. Og så er der også slut med at sige fuck og lukke røven og den slags. Fra nu af, der hedder det pokker så også og hold så bøtte. Ikke? Hvis vi skal være her 14 dage, så er vi nødt til at falde ind, ikke? Så kan vi lige så godt bruge tiden fornuftigt. Hvad fanden snakker du om? Vi skal til Barcelona, skal vi ikke det? Mm. Du hørte sgu da, hvad Carl sagde. Han var sgu da så pisse, han var da stiv. Det var han altså ikke. Nu lukker du røven, du gør. Vil du gerne ud og køre på en bumpet landevej til Barcelona? Åh, for helvede, for fuck, din idiot. Og du skal også tale pænt i øvrigt. Kan I ikke se det? Det er genialt. Ja, de par særlinge, der bor her rundt omkring, de tror, vi er ved at åbne en restaurant. Hmm? Det eneste, vi skal gøre, det er at gå og sætte en lille smule i stand. Tak. Ja, det er fint, der. Værsgo. Der er Karen Blixen og H.C. Andersen og en masse gode andre danske forfattere. Fuck H.C. Andersen, mand. Nej, Arne. Det kan man nemlig ikke. Og så er der også slut med at sige fuck og luk røven og alt det der. Fra nu af, der hedder det pokker sig også og hold så bøtte. Hvis vi skal være her 14 dage, så er vi nødt til at falde ind, ikke? Vi kan lige så bruge tiden fornuftigt. Hvad fanden snakker du om? Vi skal til Barcelona. Du hørte sgu da, hvad Karl sagde. Han var sgu da så pissehammerende stiv. Det var han altså ikke. Nu lukker du røven, du gør. Har du lyst til at køre på en bombe vej til Barcelona? Au, for fanden, fuck din idiot. Og du skal også tale pænt. Men kan I ikke se det? Det er en genial chance, det her, mand. Hmm? Jamen, de par særlinge, der bor rundt omkring, de tror, vi er ved at åbne en restaurant. Det eneste, vi skal gøre, er at fise lidt rundt og sætte i stand hister her. Så hopper de på den, så er der ingen, der lægger mærke til noget. Hmm. Jamen, så er I mine håndværker. Nej. Vi er ikke dine håndværker. Jeg vidste. Klar, kom med konstruktion. Klar. Stop. Tak. Jeg er ked af det. Hvad sker der her? Så bliver han derinde. Det kan han ikke. Han dør luftmangel. Du kan han dig, men han var ved at ringe til Hvide Henning. Hvor fanden må jeg så ikke ringe til Hanne? Jeg fik stoppet ham til, så tag det roligt. Tag det roligt, mand. Tak! Det er sgu da ligegyldigt om så... Vi køber samme klapring. Ja.
Det skulle da ligegyldigt, om så er så... Om så er der så... Tak. Om så er det skulle da ligegyldigt, om så er så... Køber. Det skulle da ligegyldigt, om så er så... Hvad sker der, mand? Det er lige... skulle da ligegyldigt, om han så er så... Det skulle da ligegyldigt, om han så har solgt bazooka til en prøveløsladt grønlænder. Jeg skal have noget rigtig mad. Jeg skal da have et bad. Jeg skal sgu da have noget... Hvad har jeg sagt? Ej, hvor ærgerlig, mand. Det var pisse. Klar. Klar. Værsgo. Det skulle da ligegyldigt, om han så har solgt grønlænder. Er klar, hvor mange penge, der ligger derinde? Jamen, altså, 3-4 millioner eller sådan noget. Men det er jo ikke dine. Færingen slår os ihjel. Jeg får aldrig 4 millioner mellem hænderne igen. Nej, for fanden, mand. Hvor skal vi tage hen? Hvad med Barcelona? Det var det, Hvide Henning fik honoré. Fint. Så lad os tage til Barcelona. Okay. Jeg er ligeglad. Det er bare vigtigt, at vi holder lav profil et stykke tid. Hvor længe? Til jeg finder ud af, hvad jeg vil. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Henning har... han har lavet brunch. Ja. Klar. Værsgo. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg er 40 år. Jeg kan ikke engang komme hjem til min egen 40-års fødselsdag uden at skyde på folk. Jeg får en AK-44 fødselsdagsgave. Jeg burde få en golftaske. Jeg burde have en lille villa i Skodsborg. Skodsborg? Du kan godt køre en tur til Skodsborg, så du vil gøre det. Nej. Jeg vil ikke til Skodsborg. Jeg gider bare ikke det her mere. Det ved jeg ikke. Undskyld. Jeg troede, det var lydmanden der. Hvad med den gyldne hane? Postgården, det er for fint. Det skal være noget, der svinger. Noget, folk de husker. Hvad? Prøv nu at være lidt seriøs, Arne. Stefan? Hvad sker der, Stefan? Det må sige tak. Nej. Var det AT? Og lad bare det hænge. Sådan der. Værsgo. Sæt dig, Stefan.
det ikke sjovt? Jo, jo. Pustede I ikke også æg, da I var små? Jo, jo, jeg gjorde. Hvert år til påske, ikke? Så hentede min far 40 æg ud fra hønsen, ikke? Og så pustede vi typer helt røde i hovederne. Det var så hyggeligt. Havde I også dyr, da I var små? Lad os nu koncentrere os lidt om æggene, ikke? Jo. Så er din tur, Torkild. Ved du hvad, jeg gider ikke, du. Ej, kom nu. Alle de andre har pustet deres. Hvis nu Torkild ikke har løst herne. Jeg skal nok puste æg. Der sker slet ikke noget, Torkild. Du gør det helt forkert, Torkild. Torkild, du gør det helt forkert. Du kan slet ikke finde ud af det. Så det er nu Torkild selv, ikke? Hold da op. Jeg har aldrig set nogen være så dårlig til at puste æg. Prøv at se her. Prøv at se her, Torkild. Nu skal jeg vise. Lad lige være. Nu skal jeg vise dig, hvordan du skal gøre. Torkild. Der er du kræftet op til. Ej, Søren! Ja. Så vent lige et sekund. Jeg puster lige op her. Ja. Klar. Værsgo. Altså, det ser jo mærkeligt ud i skallen. Det er ikke det, jeg tror. Du kunne da sagtens have pustet det, ikke? Ja, selvfølgelig kunne du det. Det er en syg høn, der har lagt det, ikke det, jeg tror. Jeg er ked af det. Jeg er ked af det. Gør det igen med det samme. Du siger, skal stop. Klar. Værsgo. Ja. Man kan sgu også se, at skallen er helt underlig. Løjse. Dom. Et bord til to. Nu. Undskyld. Ja. Værsgo. Jeg tror ikke, Mads havde hørt, at vi lige skulle sige en replik inden. Ja, jeg skal tidligt op i morges. I morgen er Alfred kommer. Ja, skulle vi lige prøve det igen? Ja, undskyld. Det står lige. Værsgo. What the motherfucking... Det må jeg så undskylde. Hvor er pengene til kufferten, Torkild? Vi sitter der! Motherfuckers! Klap. Og værsgo! Hvad fanden laver I? Vi jager! Du kan godt spille, Torkild. Jeg gider ikke dit penge. Han skal bare lige rase ud, ikke? Lad ham nu være. Jamen. Jeg skal nok sende ham hjem, når vi er færdige. Pis og lort og papir. Hvad er det, jeg siger derefter? Tak.
Værsgo. Nej, tak for den. Jeg skal nok læse den. Tak. Skal vi køre hjem til dig? Jeg har mødt en. Hvad skal det sige? Ja, altså, jeg har mødt en anden. Jeg gider ikke det her mere. Skal vi nu til det pis igen? Jeg har jo sagt, jeg skal bare betale ferien tilbage først, ikke? Det har du sagt i 5 år. Det har jeg sgu da ikke. Lige inden du kom, der sad jeg og tænkte på, hvordan det ville være at have en eller anden tøj på kroppen og noget andet. Nej, tusind tak. Ja, jeg ved godt, du aldrig får den læst, men jeg synes alligevel, du skulle have den. Nej, jeg skal nok læse den. Den ser god ud. Ja, jeg har også givet dig den en gang før, men jeg tror, du har smidt den væk, så nu får du den igen. Nej, jeg skal nok læse den. Tak. Skal vi køre hjem til dig? Jeg har mødt en. Hvad skal det sige? Ja, jeg har mødt en anden, så jeg gider ikke det her mere. Skal vi ud til det pis igen? Jeg skal jo bare betale ferien tilbage først. Ja, det har du sagt i 5 år nu. Det har jeg sgu da ikke. Lige inden du kom, der sad jeg faktisk og tænkte på, hvordan det ville være at have sit eget firma. Hvordan det ville være at åbne en skobutik eller en dyrehandel. Jamen, du kan jo ikke engang fodre en fisk, altså. Det kan jeg sgu da lære. Jeg kan da gøre, hvad jeg vil. Nej, du kan ej, Torkild, for du er 40 år. Prøv at se der, for eksempel. Du kan jo ikke sidde i noget. Tak. Hold, tror jeg. Det var klar. Og værsgo. Skal vi ikke køre hjem til dig? Tak. Fundet en, det hedder det da ikke. Okay. Klar. Værsgo. Det er så 3 flæsker og en grøn langkål, ikke? Ja, tak, hvis vi har med. Faktisk var det lige ved det her bord, han endte sine dage. Var I ikke bange? Jo, det var en hård oplevelse. Og han var færing, siger du? Nej. Eller grøn. Ja. Eller. Klar. Værsgo. Nu skal I bare tage, hvad I vil have. Det er altså en køller, motherfucker. Tak! Tak! Klar. Værsgo. Man har stået i en hæbeorkester ved siden af. Men.
Det er tageligt, det. Undskyld. Undskyld. Kør videre. Sorry. Og kig over på. Ja, man har jo røget helt ud af den, ikke? Og jeg skænker lidt mere vin, ikke? Så er du min, Torkild. Så äger jag dig. Du gör allt vad jag säger till dig från nu och framtid av. Är det förstått? Ja, ja. Gott. Vi startar med densamma. Du hämtar en koffert för mig i aften. Okej, okay. Varhen? En grekisk diplomat. Den ligger i hans pengekiste. Pengeskab. Precis. William ger dig upplysning. Du ska inte öppna kofferten. Och imorgon är det en ny inbrott. Och i dagen efter. Och så blir vi väg till mina 2 miljoner hem. Har du inte något större? Jag menar, så vi kan bli kvitt en gång för alla. Jag gider inte det här mer. Jag vill göra vad som helst. Jag bara kan pröva något nytt, ikke? Kæft, man, jeg kunne ramme Peter. Du kunne ikke ramme en valg, om du så stod inde i den. Der er blinde kvinder med brændende træben. Så er du min, Torkild. Så ejer jeg dig. Du gör allt vad jag säger till dig från nu och fram till där. Är du förstått? Ja, ja, ja. Det är gott. Vi startar med densamma. Du hämtar en koffert för mig i aften. Okej. Okay. Varhen? En grekisk diplomat. Den ligger i hans pengekiste. Pengeskab. Precis. William giver dig upplysning. Du ska inte öppna kofferten. Och imorgon är det en ny inbrott. Och det är en efter. Och så blir vi iväg till mina 2 miljoner hemma. Har du inte något större så vi kan bli kvitt en gång för alla? Jag gör vad som helst. Jag gider inte det här mer. Vi kan pröva något nytt. Ja. Kanske man jag kunde ramma Peter. Du kunde inte ramma en väl om du så stod in i det. Der er blinde kvinde på brændende træben og skidte bedre end dig. Du er min, og du henter den kuffert i nat, er det forstået? Fuck. Klar. Værsgo. Hvad fanden er det, I laver? Klar. Værsgo. Hvad fanden er det, I laver? I bøsser, eller hvad? Det er derfor, du ikke kan undvære de fyre. I er bøsser, hva? Ja, det lover jeg til. Vi er lige flyttet ind. De glæder sig sådan til at møde dig, Stefan. Ja, det har du sagt. Jeg er sikker på, at de godt vil kunne lide dig.
Ej, du skal også møde Karsten. Rolf og Marianne og alle ungerne. De har fået tre børn, som alle tre har vand i hovedet. Er det ikke et utroligt tilfælde? Jeg mener, man kunne forstå, hvis det var to ud af tre, så var det jo meget sådan normalt. Men altså, tre ud af tre, det synes jeg alligevel er, altså det er på en måde synd, ikke? Men på de store, der kan man næsten ikke se det mere. Det er kun den lille Morten, han har sådan fået lagt dræn ind, som man skal gå med et år. Og det ligner sådan, det ligner lidt et hårbånd. Hvad sker der her?